Jeg hedder David Thomas, og jeg er født og opvokset i Australien, og for de sidste 3 år har jeg været ansat som skib- og ombordfører. At sejle med et sejlskib, det er en helt unik oplevelse. Det er noget, du ikke kan finde nogen andre steder. Der er ligesom en speciel, hvad skal man sige, ting ved det. Altså, når man er derude, så lægger man ikke rigtig mærke til andre ting. Altså, man befinder sig virkelig i det, man laver, og man er fokuseret, og man får virkelig noget ud af det, føler jeg. Sammenholdet ombord fylder rigtig godt. Vi bliver nødt til at hjælpe hinanden hele tiden. Altså, hvis folk har hjælp, så hjælper man dem. Det er ikke noget med at sige, nej, det vil jeg ikke. Et skib er et sted, hvor alle folk bliver at arbejde sammen. Til forskellige niveauer. Det er meget plads ombord skib for individualisme. Til at gøre sin egen ting. Man kommer til at få et bedre kendskab til dem, man er sammen med. Man ser dem i nogle sjove og spændende situationer. Og i hvert fald nogle andre situationer, man er vant til. Det hårdeste ved at være ombord på Fylla, det er helt sikkert, at man er i gang hele dagen, modsat skolen, hvor man for det meste sidder stille. Det er fysisk arbejde hele tiden. Man sover rigtig godt efter en arbejdsdag på Fylla. Jeg har prøvet mange forskellige ting, da jeg var ombord på Fylla. Jeg var både med til at sætte sejl, og jeg stod i kabysen, og jeg var med til at lave lidt vedligehold på skibet. Jeg var med på nogle udkigsvagter. Alt muligt spændende og sjovt. Når vi endelig når til torsdag, så hver hold har sin opgave, så de er som på kun én dag ved de forskellige opgaver. Og når vi kommer til torsdag, så siger de, yes, toiletopgaver! Det er fordi, det er det hurtigste overstået med. Man får et indblik i en ny verden. Altså det er, man lærer en masse nye begreber. Man får lidt skal man sige, ro fra hverdagen. Det giver rigtig meget, og det er hyggeligt, og det er sjovt. Og du lærer en masse ting, og du er ude i den friske luft hele dagen. Et togmedfylde er helt klart noget, jeg vil anbefale for andre.